Hallo, 8. B. I dag vil jeg gøre mit ypperste for at indføre jer i genren realisme, som bevæger sig mellem fiktion og ikke-fiktion. Men det kan være svært at spotte forskellen mellem disse. Men først så skal vi høre et digt af Yahya Hassan, Trællamelder, som I så senere skal analysere. Trællamelder. Han sagde ikke habibi, han sagde hænderne eller fødderne og knækkede en trælamel af sengen, som manglede en stribe fra højre mod venstre. Madrassen bulede ned. Mine søskende skrig fra værelset ved siden af overdøvede mit. Døren til køkkenet, hvor mor lavede mad, blev lukket. Hvis hun blandede sig, sagde han, at det manden eller kvinden, der bestemmer. Da han var færdig, kunne jeg næsten ikke gå eller stå op ad den væg med armene strækt og en fod løftet fra jorden, præcis som han ville have det. Han røg en cigaret og samlede nye kræfter, og inden det blev min brors tur, tog jeg mine strømper af, bad ham tage dem over sine egne og sige fødderne. Ja, det var så en oplæsning af Yahya Hassan. Spændende fyr, som I nok har hørt en del om de seneste par år, som har skabt en masse debat. Men inden vi går videre med arbejdet med Yahya Hassans digt Trællamelder, så skal jeg lige fortælle lidt om nogle litteraturteoretiske positioner. Først så har vi den tekstorienterede position, som I muligvis kender til, eller som jeg ved I kender til, fordi I har arbejdet med digte før. I har arbejdet med den nykritiske tilgang, som forsøger at koncentrere sig fuldstændig om teksten. Og I kender den ved, at I har arbejdet ud fra de bullet points, som der hedder handling, personer, sted, rum, miljø, tid, fortæller, synsvinkel, komposition, sprog, tema, holdning, budskab, perspektivering, und so weiter, og så videre. Så det er jo ikke noget nyt for jer, men det der måske er lidt mere nyt, det er den læserorienterede position, hvor vi arbejder mere med udgangspunkt i læserens orientering, og hvordan læseren evner at udfylde de tomme pladser. Altså, hvad er det, der står bag ved linjerne. Og så skal vi også se på de sociokulturelle positioner, som er interessant her i forbindelse med at det her arbejde med Yahya Hassan, hvor vi interesserer os for hans sociale baggrund. Og det har der været meget snak om i medierne, så vi får en god mulighed for at dykke ned i Yahya Hassans liv. Og nu til litteraturteoretiske begreber. Realisme. Det er genren, vi arbejder med i dag. Og realisme, det er grænselandet mellem fiktion og ikke-fiktion, som jeg måske fik sagt lige i starten. Det er det overordnede emne i dag. Så har vi et begreb, der hedder fiktionskompetence. At læse med fordobling. Og at læse med fordobling, det er sådan set næsten det samme som at udfylde de tomme pladser. Her der læser vi på linjen, mellem linjerne og bag ved linjerne. Så har vi autofiktion, som er litterære tekster, hvor i forfatteren optræder i det fortalte og fiktionaliserede univers. Og så må vi jo se, om det er det univers, at Yahya Hassan han bevæger sig i.
Og så har vi et begreb, der hedder dobbeltkontrakt. En bedragende førstegangslæsning og en opklarende genlæsning. Som betyder, at første gang så læser I den uden at tænke så meget over teksten. Og efterfølgende, når vi har arbejdet lidt med den, så læser man den igen. Og derved så bliver det en dybere og grundigere læsning, som der gerne skulle opklare de problemfelter, vi ikke har fået løst før. Det og meget mere kommer I til at lære om de næste 3 uger. Faktisk de næste 9 lektioner, jeg har med jer. Der skal vi arbejde med realisme. Jeg glæder mig. Jeg håber også, I glæder jer. Jeg er sikker på, at det bliver fedt.